Libra. Året Libra vægten, det er et ord, som er hentet fra dyrekredsen, de berømte 12 tegn, hvor det repræsenterer den totale balance. Musikken i Libra er udtryk for mange forskellige tilstande, som egentlig er til stede samtidig. En række satser, som bærer hinanden, og så kommer det vægtagtige frem, at de vejer hinanden op, de forskellige led i musikken. Noget af det bliver mere fremhævet, så det andet går i baggrunden. Når man først kigger på de her noder, tænker man, hvordan skal man overleve det her, fordi det er ret krævende. Men lige så stille og roligt, så kommer værket ind under huden på en. Og det tror jeg har at gøre med det melodiske stof, der simpelthen er i det. Hele den her balance, som går igennem hele værket, hvor man oplever den her utrolige ro, som værket besidder. Det er i 10 satser med forskellige temaer, som væver sig ind og ud af hinanden, og til sidst smelter fuldstændig sammen. Så det bliver, som Nørgaard siger, altså at kigge på en skulptur fra 10 forskellige vinkler. Der var en periode, hvor jeg var optaget af Steiners tekst, så begyndte jeg at studere nogle af hans digte. Han har skrevet til hver af dyrekredstegnene, og der synes jeg netop den der vægtens tegn. Den havde nogen vil sige en sødladet måske, eller banal verdensbalance i sig, det der med verdener, der bevæger verdener. På den anden side, så er det jo det, som alle verdener, statsmænd og politikere på alle måder, det er det, de prøver for, at verden ikke går under. Og det var faktisk det, som allerede profiterede i begyndelsen af 1900-tallet, Steiner. Ja, en interessant mand. Verdener bevarer verdener. I væsen oplever væsen sig. I væren omslutter væren sig. Og væsen udvirker væsen til den vordende virkes udgydelse i hvilende verdens nydelse. O verdener, bær verdener. Hierarkier, det er det, verden beror på. Og dermed mener jeg ikke hierarkier eller ideologier, men det hierarki, hvor der ingen leder er. Men det er alle, der er i balance med hinanden. Der er ingen vanskelig ved at forstå den musik, fordi den melodisk er den egentlig enkel, og klangligt er den baseret på naturklangen og naturrytmer. Om det så også kommer helt konkret til udtryk i, at man hører, at den kommer derfra og derfra, det er selvfølgelig, man kan sige, det ideelle. Men det ideelle er for sig først og fremmest, at tilhøreren lever sig ind i det.